Okay, det her det er en lille godmorgentest her på hotellet på i Puerto del Rosario. Jeg er ved at pakke min taske, og jeg skal ud og besøge Cruz Roja her i Puerto del Rosario og se om jeg kan nå at lave nogle interviews med de folk, der arbejder der og bor der.